today we are going to Copenhagen, to Tivoli, because today is the Dog's Day in Tivoli. It's a cooperation between Tivoli and Dansk Kennel Klub, or DKK, Danish Kennel Club, and we are going, and we are almost, well, we are dressed in pink. Olivia Sophia is dressed in pink, and her Bugaboo is dressed in pink. See? All pink. All pink. I put a bow on and a flower. Another pink flower, another pink flower. And she's wearing pink today as well. Unfortunately, I do not have a harness for her in pink, but it's okay. Red is fine as well today too. And we are gonna take the train today. Yes, all the way to Copenhagen. This will be Olivia Sophia's first long train trip. It's gonna take about half an hour, 40 minutes. I don't know, something like that. And we are going with some friends and their shih tzu. So we're gonna be 5 shih tzus all together. It's gonna be fun. And note that her drinking bottle is pink as well. Oh yeah. Ej, sæt dig ned, skat. Olivia, sæt dig. Ikke også? Sit. Sit. Sådan. Rigtigt. Good girl. Oh, det. You can look out the window here, so you can see where we're going, also through the canopy. And who have we here? Adita Frida. Adita Frida. Adita Frida. Hi. Oh ja. Oh. Ja. Så Olivia, sit. Så. Olivia, sit. Ja. Rolig nu. Du må ikke gå helt bananas her. And who have we here? It's Minda and Hugo. Hej Joe. Hej Minda. Hej Hugo. Hej. Det bliver lidt spændende, det. Ja. Er du hvad? Nej, det er første gang med hundens dag. Og vi skal ikke tippe hunden ind, altså. Nej, det tror jeg bestemt ikke, vi skal. Jamen, jeg har været nødt til at tømme min vogn, for den er blå. Ja, det kan jeg godt se, men du har lidt rødt til. Ja, nemlig, men det er med vilje. Og hvis det er 4. Og røde boller, det er Nå, skal vi gå over? Ja. Altså, vi skal jo tjekke den korte. And
And we are in Tivoli. Nej, hvorfor har du fået baby på? En lille mini karusel. Hun er sgu ikke meget for det der bækken. Nej, det kan jeg godt forstå. Ja, det er alligevel for vildt. Skal du være her, bækken? Den er godt nok en tur. Det kører meget hjemme. Er det om at passe på at rette? Hun vil ikke noget. Hun er så træt derhjemme, men det er hun altså ikke her. Ja. Så er det Frida, der skal. Har du selv delt den over, eller er der til 2 rum? Nej, jeg har bare sat en snor over. Nå, okay. Og så, jeg har jo sådan en bønne. Jeg har lagt sådan en havehøn, sådan en stolehøn. En lang en. Men du vil også godt have det, du vil nemt lave en bønne. Men du vil godt have det. Nå. Du går sådan noget nede i starten. Ja, du kan ikke ind og have det. Det er lidt dyrt. Du opfører. Ja. Jamen, Hvad var det skal være klokken 12? Var der mellem 1 og 1 og 2. Så vi skal spise inden.
lugter jo straks det der vand. Det er nok ikke så rent. Nej. Det var ikke det, der var meningen med at fortælle historien, at vandet var rent. Nå, okay. Bare hun opdagede vandet. Ja. Hun var behaget. Kig ud om vandstykker, det var. Okay. Nej, jeg tror han ikke falder med. Det tror jeg ikke. Det ser meget så sødt ud, at sidde der. Ja. Nej, hvor er hun fin. Så Ja. Ja. Okay. nej. Ja, Gugu, kom her i. Ja. Det bliver der bare med. De har jo slet ikke tid til noget. Nej. Han er nødt til at. Hvad så? Sidder du fast i snoren, skat? Hvad? Tror du er viklet ind i dig selv? Ja. prøver, så vi kan finde en god plads til det der. Ja. Jeg er i gang. Ja, det gør jeg. Chihuahua kort og fransk bulldog og shih tzu. Vi kan se sådan lidt. Japanese chin. Vi har mops. Det er et flot felt. Fransk bulldog missede jeg lige. Vi havde chihuahua kort og langhår. Vi har en masse mops, som også lige skal have sten af poterne. Det er en ny udfordring. Vi har ikke haft den her udfordring før. Så har vi kronforlænder. Så har vi pudler. Vi har tøjpudel. Vi har dværgpudel. Vi har pekingeser. Meget skønt at se. Pudler, der får afmonteret sten i poterne her mellem hovedet. Det er godt, at I lige kan give dem et lift. Det er fordi, jeg tænker, en stor pudel. Så har vi Bichon Frisé. Kommer du til at se? Nej, det er too close. Bichon Frisé. On the top of this. Vi har Bichon Tular. I en lidt trinnet udgave her. Så har vi Bichon Havanese. Dem er der også mange af. Med kort og lang hals. Hvad er det?
der lige der får et lift der. Skønt, det er en kæmpe opdrager, vi jonglerer med næse. Og så slutter vi med gruppe 10. Det er de hurtigt drivende jagthunde. Det er mønnerne. Vi har den smukke afghanske mønne. Så har vi tibetansk spaniel. Ruskaya Tsvetskaya Polonka. Så har vi Boston Terrier. Så har vi langhåret chihuahua. Så har vi petit Bobacom.